Amanda Horner havde ikke troet på uhyrer, siden hun var 6 år og fik sin mor til at tjekke klædeskabet og kigge under sengen om aftenen. Men nu hvor hun i en alder af 21 lå nøgen, mishandlet og bundet på hænder og fødder på et iskoldt betongulv, var hendes barnetro vendt tilbage. Indhyllet i mørke lyttede hun til sit hjertes trummende rytme. Hun kunne ikke holde op med at ryste, kunne ikke forhindre sine tænder i at klapre. Selv den mindste lyd fik hende til at spænde i hele kroppen med frygt for, at uhyret ville vende tilbage. I begyndelsen havde hun fantaseret om at flygte eller overtage voldsmanden til at lade hende gå, men Amanda var realistisk og vidste, at der ikke var nogen lykkelig afslutning i vente. Der ville ikke blive nogen forhandlinger. Politiet ville ikke komme og redde hende. I sidste ende ville der ikke være nogen nåde. Uhyret ville slå hende ihjel. Det var ikke længere et spørgsmål om, hvorvidt han ville gøre det, kun hvornår. Ventetiden var næsten lige så uudholdelig som tanken om døden i sig selv. Hun vidste ikke, hvor hun var, eller hvor længe hun havde været der. Hun havde mistet enhver fornemmelse for tid og sted. Hun vidste ikke andet om sine omgivelser, end at stedet stank af rådden kød, og hver eneste lille lyd rungede, som om hun befandt sig i en hule. Hun var hæs af at skrige, udmattet af at kæmpe imod, demoraliseret af alle de rædsler, han havde udsat hende for. En lille del af hende længtes kun efter, at hendes pinefulde kamp for at overleve ville få en ende. Men åh Gud, hvor hun ønskede at leve.